blev lidt værre. Det sætter mig bare Så jeg var virkelig dårligt hængt op, den der væg der. Vi sidder her, fordi vi har startet en lille mediekanal op for alle de ting, som rører sig lidt i København og sjove og mærkelige underlige ting. Så vi kommer til at lave en masse underlige indslag, og vi har blandt andet været ude og anmelde nogle restauranter. Jeg er alt for negativ lige nu. Okay, hvorfra igen? Der vil være artistinterview fra både indland og udland. Og med skæve personligheder fra København og mig. Hi. Hey. Hey, Hey. who are you? Hey. Det er klart. Kør for. Vi vil hver uge komme med skæve, bizarre, mærkelige, sjove billeder fra fester i København og fra store fester i udlandet. Og skal jeg bare køre videre? Ja. Vi har også været ude og opstue en masse overeksponerede og undereksponerede DJ's og producers, som vil levere en masse mixtapes. Nogle fede mixtapes til vores kanal. Du er lige nødt til at tage den igen. Har du lige rykket juletræet rundt? Der vil også være en masse frække tøser. nogle gode rejser. Og de unge mennesker vil jeg ikke glemme. Og så får vi en frygtelig masse hjælp til at lave en masse med mode. Så bloggen bliver lanceret den 14. januar kl. 14. Og det skal selvfølgelig fejres med et kæmpe brag af en fest. Det glæder jeg. Det bliver på natklubben Simons i København. Sovner. Ja. God idé.